Nå, men nu har jeg bevæget mig ud for på ganske illegal og selvtægtsagtig vis at pisse mit territorie af i det frederiksbergske bybillede. Vi nærmer os den kære gamle plads. Anders Mattesens, mener du ikke triangel? Jo, det mener jeg, Anders Mattesens triangel. Nu står vi på den, bum. Men der er, som jeg sagde tidligere, ikke noget skilt. Og jeg kan heller ikke forklare, hvorfor jeg har en liter mælk med, men det skal I ikke dømme mig på, for jeg har nemlig kridt en masse, og nu laver jeg et lille værk. Nu vil jeg sørge for, at alle og enhver kan få at se, at det her, this is my shit. Så vi vender tilbage.